Hej og velkommen til anden episode. Vi kører med Simon og Johannes live show. Yay! Og vi har rent faktisk opfundet, at de her er meget bedre. Sagde de og smag dem. Men cola er lidt bedre. Meget. Men jordbær. Cola. Lidt smule mere. Men De begge to er okay. ja, men de her er helt ens. De har bare en anden smag. Men rigtig så er de bare ens. Men man skal huske at passe på tænderne. En gang faldt denne her tand her ud. Så derfor mister jeg den. Nej. Ja, det var det for i dag. Nej, men vent. Rent faktisk, så elsker vi YouTube. Tak til alle på hele YouTube.